I har gjort status på kampen mod Islamisk Stat. Hvor står vi nu? Som alle kan følge med i, så er det ikke nogen enkelt sag at bekæmpe ISIL eller Islamisk Stat, som nogen kalder det. Det er en lang sej kamp. Det er det både militært, hvor vi nogle steder har fremdrift og får slået ISIL tilbage, andre steder er det sværere. Men det gælder også alle de områder, som ikke er militære. Altså, hvordan stopper vi finansieringen? Hvordan stopper vi de her såkaldte foreign fighters for vores andre lande? Hvordan får vi nogle ordentlige regeringer i Irak og i Syrien, som kan forebygge, at den her konflikt spreder sig. Og der har vi brug for en bedre koordination i EU, har været mit budskab i dag, men vi bliver også nødt til at sige lige ud, det er ikke noget, der er overstået i overmorgen. Danske F-16-fly har fløjet 11 missioner indtil videre. Hvor lang tid skal vi være indstillet på at være i den her kamp? Vi har jo nu givet tilsagn om at være med vores F-16-fly i den militære del af operationen i 12 måneder, og jeg forventer, at de danske fly kommer til at være på arbejde i alle de 12 måneder. Jeg håber, det vil være nok, men ellers kommer vi til at kigge på det igen.